Hej, i dag vil jeg vise, hvordan man laver sin eget musikinstrument. I skal bruge et plastikkrus, ris eller perlero eller noget lignende. I skal bruge elastikker, og I skal bruge sølvpapir. Det første er, at I tager en håndfuld af ris eller perlero, eller hvad det er, jeg har valgt. Putter dem ned i plastikkrus. Nogenlunde en lille til den lige i bunden. Der skal ikke særlig mange i. Det næste, I skal gøre, det er, at I tager et lille stykke sølvpapir, putter ovenpå og krøller det sammen. Det skal nogenlunde se sådan her ud. Næste trin er, at I tager en elastik, putter den op her rundt om sølvpapiret. Sådan her. Og så er I faktisk færdige med jeres hjemmelavede musikinstrument. Selvfølgelig kan I også pynte det med klistermærker, måske male det. Og man kan også putte flere grøn i, hvis man har lyst, eller hvad det nu er, I har valgt. Og så kan I også tage huller i, så det får en lyd. Og ja, det kommer nogenlunde til at se ud sådan her.